stars. She wore blue. 2 Møllestensparken. Tak. Du må være den nye tilflytter. Ja, hej. Jeg hedder Anders. Du kan jo komme ind forbi bagefter, når du er færdig med det der. Ja tak, det vil jeg gerne. Jeg sætter lige den her så. Kom indenfor. Jo, mange tak. Vil du have kage? Ja, tak. Te? Ja. Jeg henter lige nogle kopper i kælderen. Jeg er der lige om lidt. Kan jeg låne toilettet? Ja, det er. Mm.
Jeg går nu. Nej. Velkommen til Møllestensparken. And I still can see blue velvet through my tears.